dit favoritøjeblik i sæsonen her? Nej, men det må være, når vi spiller pokal, Brøndby. Vi har et lidt svårt udgangspunkt fra den første kamp, men alligevel så viser vi god styrke og god moral i holdet og vinde den andre semifinalen nu, så det var rigtig godt. Noget jeg vil tænke tilbage på, det var i efteråret AaB, vi bagud 2 efter pausen og vinder, jeg tror 6-3 eller 5-3 eller sådan noget. Det var et skæbnesvangert tidspunkt, hvor vi var en del point bagud, og det tror jeg var et tidspunkt, hvor vi kunne tabe det hele, og det gør vi ikke. Vi kom tilbage. Og den blev jo 4-2. 4-2. Ja, der kan du bare se, ikke? Ja, ingen ensom, hvad den blev, men det var en god kamp. Ja, og slå Brøndby ud i pokalen, og bare egentlig de 3 uger, der var lige der med de 3 kampe, og trække sejret ud af dem, det var meget vigtigt for os og for klubben og for fansene. Det er svært, altså individuelt, der tror jeg, at det var at komme tilbage fra min skade hurtigt, og komme ind og afgøre nogle af kampene. Jeg kan huske Hobro-kampen, hvor vi var svært ved at score, og jeg tror, den stod 1-1, og jeg kom ind og afgjorde kampen til allersidst, lige efter jeg kom tilbage efter den der svære skade der. Det synes jeg var en fed følelse. Og altså, som hold er der været nogle vigtige kampe, som vi har vendt, hvor vi har været bagud. Der var den her kamp mod AaB, hvor vi var bagud i pausen, og mange point efter Midtjylland. Jeg tror, vi var en 8-9 point efter Midtjylland. Så der var rimelig meget pres på, ikke? Fordi vi kunne ikke tabe den kamp, og så gik vi ned og snakkede om det, og kom ud i anden halvleg og vendte kampen og vandt. Og det tror jeg var et ret, meget, ret stort vendepunkt for os som hold. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.